same town trying to find something new. Broken picture frame. God morgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg vil vlogge i dag, fordi at jeg skal til et rideudstyrsmarked, hvor det er, at jeg skal sådan, ligesom have en stand selv og være med til sådan, at sælge nogle ting, eller mit brugte rideudstyr. Og jeg gjorde det her engang for halvandet år siden, næsten 2 år siden, og det var i december, og det var mega koldt, og vi solgte ikke noget som helst. Så jeg er spændt på, at vi har fået solgt noget i dag, men jeg tænkte, at jeg vil vlogge, og jeg ser mega træt ud, fordi jeg sover mega dårligt, og klokken den er 8. Så men Fie, hun kommer om lidt, fordi hun vil gerne være med til at have den stand. Og så kører vi ud til det, der hedder Ladelund Rideklub. Og får vi forhåbentlig en god dag. I dag skulle vejret heldigvis blive rimelig godt, så det kan vi ikke fryse til døde den her gang. Plus jeg har ikke lungebetændelse, så det er altid en bonus. Men ja, vi kører i hvert fald her lige om lidt. Vi skal bare lige have pakket bilen med alt det gøjl, vi skal have med. Og vi skal se, om vi kan få et bord ind. Vi må se, hvordan det får det hele til at passe. Men ja, det er i hvert fald planen. Skal du med på rideudstyrsmarkedet, sælges? Du kan koste 5 år. Ej, det var jeg træt af. Sus. Godmorgen, Fie. Godmorgen. Er du vågen? Helt vild. Nå, okay. Det tager som nej. Så er bilen pakket til bristepunktet. Jeg tror ikke, det kan være mere der. Jeg tror ikke, jeg havde særlig meget at sælge, men jeg ved faktisk ikke, hvor meget det føler. Jeg tror ikke, det føler særlig meget, men ja. Så må vi se at komme afsted. Skal vi ikke bare lade båden til sådan noget? Jo, helt vildt. Det er en rodebutik, bogstaveligt. Hvad skal du finde, hvad I? Vil I have noget, så må jeg finde det selv, hvad tænker du? Ej, det er fint. Bare lige her. Hej. Goddag. Følg. Det lyder den lækker. Den har en vigtig dokumentær afslutningsprocessen. Vi har folk om bag kulisserne inden. Den lyder lækker. Jeg kunne lære sådan, at vi er mega bag, at vi fik ikke gjort det hjemmefra, så alle de ting, vi skal sådan sælge, dem sidder vi og pusser nu. Ja. Er det flot? Har du styr på det? Nej. Ej, hvor er det flot pusser, jeg aldrig sagde noget lignende. Det er simpelthen meget så hårdt med det her. Det er meget dygtigt. Det var bare dygtigt. Nu dør jeg. Lad det være med det. Please. Nej. Kunne det være sjovt? Nej. Var det en lille smule? Nej. Nå. Ja. Jeg har faktisk stadig med, at jeg skal sælge dig. Okay. I er faktisk markeds heppekoret her. Ja. Vi kan gøre ligesom bedre. Kom og køb, kom og køb, kom og køb. Hvorfor har jeg en eller anden forventning om, at der er sådan, folk ikke går, de kommer ind her og går nu her, så laver de bare sådan, nej, men jeg tror også, jeg skal gå. Det er så, ej, hvor er det flot. Spis en kage. Spis en kage. Det har jeg lige gjort. Okay. Det er for dårligt, den er, det ser god ud. Er det en god kage? Jeg kan bare, det så, jeg kunne høre dig over fra min pæne af, der går, nej, der er meget chokolade i. Der er rigtig meget chokolade i. Er det en dårlig ting? Har vi solgt noget? Du har solgt lidt. Jeg tror faktisk, jeg har sagt før. Jeg har ikke solgt noget. Har du solgt noget mere? Nej. Nej. Vi er bare lige rundt og kigge i stallene. Ja. Og steneren. Og vi sidder her. Klokken er snart 10:01. Vi har en time nu, men spørgsmålet er, hvor mange der rent faktisk kommer mere. Ja. Jeg har jo lidt på fornemmelse, at sådan, at det værste sådan er... Ja. Jeg tror, at det også for dem, der står ved siden af, de har også pakket sammen, så... Ja, men vi skulle indtage faktisk hver klokken 2. Ja. Men jeg tror, at de fleste sådan... Har været her. Tror du jo. Jo. Så jeg tror, at det går en halv time, så tror jeg, vi begynder at pakke sammen. Ah! Der er en flue. Jeg har taget billeder af jer. Jeg beder, at du sælger bare helt vildt. Ja. Perfekt, jeg synes, du skal stille op som borgmester eller sådan noget. Ej, det gider jeg ikke, at du filmer hende. Så filmer jeg dig. Men så zoomer jeg på dig. Hvis hun står til billeder som paparazzi af mig, så tager jeg paparazzi af ham. Ej, hvor flot. Det ser så flot. Det er simpelthen. Beri, du ser flot ud. Du må heller aldrig noget. Hvor lidt er sjovt. Hvorfor er det indtil, at vi ikke får burger på McDonald's? Det bryder vi os ikke om. Det bryder vi os ikke om, fandme. Ja, fordi vi får ikke lide chicken nuggets. Men det er fordi, at jeg er mega kredsen, når det gælder burger. Og jeg kan ikke lide særlig meget form for dressing. Og jeg kan ikke lide agurk. Og jeg kan ikke lide løg.
Okay, jeg kan ikke lide noget hovedsæt. Nej, men du kan jo pille det ud. Jamen, så er jeg bange for, det smager af det. Nej, du kan faktisk lave sådan, at du... Ja, det ved jeg godt, men det kunne man ikke for mange år siden. Og nu er jeg bare blevet glad for at tænke nok, så... De er også gode. Det er bare nice. En nuggets person. Men du kan godt sige cheese tops. Ja. Yes! Du har det virkelig sjovt lige nu. Sorry! Det er virkelig morsomt overhovedet. Nej, det er det. Nej, det er det. Prime! Han er vilde! Helt ærlig, Prime! Kom, du er så stor. Jeg skal lige sidde og sige, når den leder kan blive større, så kan det ikke være herinde. Så må du have din egen lejlighed. Og det er kun, hun har kun fået sovet to gange. Tre. Det er tredje gang. Albert driller hun der. Hvad? Så tag det lige af mig. Nej, man skal træne, så er det meget vigtigt at træne, Fie. Jeg ved ikke, at jeg ikke træner, men det træner. Og hun træner at træne på ordet, så siger jeg. Af hvem? Mange faktisk spørger mig, om jeg har transe på endnu. Og det har jeg ikke, for det ikke er nødvendigt. Det er også nogen, at åh nej, nu putter vi transe på. Men altså, den der sad, den vejer jo ingenting, og jeg spænder ikke jorden stram overhovedet. Så det er kun for følelses skyld. Hvis det var, der var en stor læder, så er det så meget, men så kom, så havde jeg ikke gjort det. Det var, når man klør på sådan. Det er lige sådan en død fisk. Hvad er det deres mund? Hvad er det her? Søs, blev du overfaldet? Ja, det kilder. Det kilder vildt meget. Ej, den der skal du ikke tage fat i. Det er ikke sjovt, mor. Ej, hvor lige. Hvad lever? Ej, Albert.
tilfreds. Hvad lever du? Hvad lever du? Er du hyggelig? Helt høj mund. Hej. Det er kildt. Undskyld mig, kan jeg få en cola? Vær så godt for en milkshake. Okay. Det var da en dårlig betjening at få. Hallo, kom til. Meget skuffet over den service. Vil I gerne ind? Vil I gerne ind? Ej, hvor er du flot. Du kan se sådan en silhuet. Er du flot? Er du flot? Hjælp. Jeg fik faktisk lavet en byttehandel derude med et lændetæppe, som jeg ikke har forbrugt, til et, hvad er det, horse, please, tæppe. Som det er sådan her, og det er en 145. Og der er ingen af drengene, der bruger det, så men også kan i nogle tilfælde godt bruge en 145. Så lad os se, om den passer. Hvad skal du? Jeg får lov til at putte det i nogle tilfælde kan hun nemlig godt passe ind. Hvad var det fint, siger jeg? Skal du lige ting, jeg spiser? Jeg spiser det ja, tak for det. Tak for det. Han passer ind faktisk meget flot. Han ikke fint? Jo. Den går langt ned her ved hanen i hvert fald, så den kan godt gå lidt mere op, hvis det er. Den er faktisk, den er faktisk pæn, siger han. Hvad er det fint, Gitta? Du vil lige også få lidt lidt, eller vi brugte lige meget, den er helt lidt. Det er fint. Den var lige lidt så godt ud af den mad, når jeg er det dejligt, Jule? Giv mig en god bid. Ja, så god. En god bid til en god gæst, ikke? Ja. Det er dejligt citrus. Rækker du tungen af mig, bøf? Nej, Jule. Ja, han gør så. Så er jeg kommet ind, og jeg har fået noget at spise, og fint, hun er taget hjem. Og jeg håber, jeg får filmet nok i dag til den her vlog. Fordi at, jeg fik faktisk ikke filmet så meget. Derude var der også, vi var til ridestyrsmarked. Jeg havde håbet, jeg skulle filme en masse mere, men det blev ikke rigtig til noget, fordi vi sad sådan mere bare og ventede og snakkede, og mødte en masse mennesker og sådan noget, så jeg fik ikke filmet så meget. Så jeg håber, der er nok generelt i den her til en vlog. Men jeg vil lige afslutte min vlog, fordi så vil jeg gå i bad, fordi jeg er jo bare sort i hele hovedet fra heste, som er savlet på mig. Så det er rigtig lækkert.
Så jeg har været tværet alt min makeup, og jeg ser mega lækker ud. Not. Så jeg vil lige afslutte den her vlog. Jeg tror, de fleste har lagt mærke til, at der er noget tid siden, at der har været noget ridevideo med Julie. Og det er også derfor, jeg kunne lancere ham i øjeblikket, fordi Julie han har haft nogle problemer sådan hele foråret og sommeren. Jeg har fortalt lidt om det på Instagram, ikke rigtig særlig meget om det på YouTube, fordi det, er sådan, at det har ikke rigtig været så meget at fortælle. Han har haft noget stress på grund af en anden hest, og det har ikke intet ondt med hensyn til hest eller ej eller noget. Det har slet ikke noget med det at gøre. Det er bare noget, der sådan, at det er en dårlig situation, og hestene de ikke kan sammen, og det kan jo ske nogle gange. Så Julie han har haft noget stress, og han har haft svært sådan at falde til ro, fordi der har været lidt for mange udskiftninger med opstaller og sådan noget, så det har givet ham nogle problemer. Han har stået på marken, han har vævet meget, det er blevet bedre, når han begyndte på det igen. Hvis det er, han ikke kommer ind i rigtig tid, så står han og væver på marken, og det er virkelig, virkelig frustrerende, det er virkelig, virkelig trist, og det har været hårdt at se sin hest. Han er rigtig skidt, og det var sådan, han har været meget, meget tynd, så jeg har ikke ville ride ham, mens der var han været på sit tyndeste, og der har været dyrlægen over, og han har tjekket for det hele. Men synes orm og sådan noget, de snakker om, at de vil tjekke for mavesår senere her på året. Men på grund af alt det, der er foregået, så synes de mere, at jeg skulle lade være med at foretage alle mulige undersøgelser på ham, før der også ser, om det er på grund af flokken lige, at han kan falde til. Når der kommer ro på flokken, så der kommer flere udskiftninger. Så selvfølgelig har vi givet ham det her tid. Og jeg mener, det er, at han skal tjekkes i november, mener jeg, der, hvis det ikke bliver bedre. Fordi så er det 6 måneder siden hans sidste tjek, og så håber vi, at det, er sådan, at det bliver bedre. Men der er dyrlæge indover. Og flere har kommenteret på, at der er sådan noget, åh nej, han er ikke tynd og sådan noget, og sådan, synes lige, din hest er i underkanten, og det er der en forklaring på. Og jo, han har været meget tynd, og det har altså været stress. Vi håber at krydse fingre for, at det ikke er mavesår. Dyrlægerne mener, at det simpelthen bare har været stress, på grund af, at der har været så meget problemer med udskiftning og sådan i flokken. Noget, jeg har desværre ikke har været herover, fordi det er ikke udskiftning på mine heste. Så det har været sådan, det er. Det har været heste, der ikke har kunnet sammen og sådan noget, så det er desværre bare sådan, det er. Desværre har det taget hårdt på Julie, det har ikke taget så hårdt på de andre, men det har taget rigtig, rigtig hårdt på Julie. Også, jeg tror, det er fordi, han er den nyeste hest. Han kun har været her et år, så jeg tror også, det har taget meget hårdt på ham, at han ikke rigtig har kunne finde ro det nye sted, fordi det er hele tiden udskiftninger og alt muligt hundepegegøjl, så jeg tror, det noget med det at gøre. Men det er i hvert fald forklaring på, hvorfor han for det første har været tynd, og hvorfor der ikke har været så mange ridevideoer. Og ikke har været særlig mange siden sådan tidlig forår, helt tilbage i marts og sådan noget, fordi han har været rimelig stresset, og det har været rigtig hårdt at se på, at se sin hest, er det sådan der. Han har det vist bedre, nu har han begyndt at finde roen og sådan noget, han har stadig nogle dage, hvor det er som, at det bare slår klik i hans hoved, hvor han bare har en dårlig dag, og det skal han have lov til, hvor han bliver rigtig voldsom og rigtig nervøs, noget han slet ikke havde sidste år, noget han slet ikke havde i starten, som så er kommet med alt det her stress, men han har fået det bedre, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det han står og væver, det er jeg ikke glad for. Det er ikke noget, der er fedt. Så som regel, hvis han begynder at stå og væve, så skal vi have ham ind rigtig, rigtig hurtigt. Men det er forklaringen, og jeg håber, at det var forklaringen nok. Hvis der er her spørgsmål, må I prøve at stille spørgsmål, så skal jeg se, om jeg kan svare på den. Jeg kan ikke love, at jeg kan, men jeg skal da prøve. Men ja, jeg tænkte lige, det var værd at nævne den her vlog, fordi jeg har faktisk ikke nævnt det sådan rigtigt i nogle andre vlogs, tror jeg ikke så. Ja. Men jeg håber, der er nok i den her vlog, og nu må vi se, hvor langt den bliver, og muligt. Men tusind tak, fordi I så med, og vi ses bare i næste video. Hey!